Den her lille øvelse er til dig, der har rigtig mange spørgsmål. Spørgsmål om tvivl og ubehag, og hvorfor kan jeg ikke dit, og hvorfor kan jeg ikke dat. Jeg vil bede dig om at skrive dem ned. Skriv ned dine spørgsmål. Alle de spørgsmål, der får dig til at tvivle. Hvorfor sagde jeg nu det? Hvorfor gjorde jeg ikke? Det var også dumt af mig. Hvorfor kan jeg ikke bare? Prøv at skrive alle de spørgsmål ned. Bare sådan skriv. Og så mens du gør det, så læg mærke til, hvilken følelse du kommer i kontakt med. Mens du skriver dem. Hvad alle de her spørgsmål egentlig sætter i gang i dig. Og når du tænker, nu er der ikke flere spørgsmål, så lægger du dit skriveredskab, og så tager du en dyb indånding. Og så mærker du lige den følelse, du sidder med, efter at have skrevet de her spørgsmål. Så kigger du rigtig godt på spørgsmålene, og ser, om der er en sammenhæng. Fordi når vi stiller de her spørgsmål, så vil du opleve, at du har konkluderet noget allerede. Du har konkluderet noget om dig. Der er noget, der er forkert. Der er noget, der ikke er okay. Noget, du ikke kan. Prøv at lægge mærke til, hvad det er, du ud fra spørgsmålene kan se, at du har konkluderet om dig selv. I den konklusion, der ligger der en besked til dit underbevidste sind. Og nu går det i gang med at lede efter beviser på, at det her det er rigtigt. For at passe på dig. Så når du stopper med at stille alle de her spørgsmål, stopper dit underbevidste også med at lede efter beviset, at det her det er sandheden. For sandheden er, der er ikke noget galt med dig. Men når du bruger al din tid på at være i kontakt med de her spørgsmål, så er det de spørgsmål, du mærker i kroppen, som du lige nu har mærket af øvelsen. Og du fastslår, at der er noget galt med dig. Lad mig høre, når du lavede øvelsen, hvordan det var, og hvad det har givet dig.